Hejsa og velkommen til. I den her video der vil jeg lige vise lidt om min nye drejebænk, som er en Cast New 360 HPX, eller HPX 360. Jeg har lavet en video på engelsk, som jeg lavede op i sidste uge, men der var mange danskere, som skrev og spurgte, så tænkte jeg, nu laver jeg en på dansk også. Så kan det være, at det giver lidt mere mening for nogen måske. Hvorfor jeg har købt den? Ja, det ved jeg egentlig heller ikke selv. Ej, det ved jeg selvfølgelig godt. Jeg har let efter sådan en i lang tid, fordi at jeg egentlig gerne ville opgradere lidt derhjemme og finde noget, der var lidt mindre. Og hvorfor det lige blev den her, det var sådan lidt mere tilfældigt, men det kan jeg komme tilbage til om lidt. Jeg har jo en mikrovejleder TY2500 derhjemme, som jeg egentlig er fint tilfreds med. Og den har kørt meget, meget lidt. Men det er bare ikke en maskine, som er lavet i Europa. Den er lavet i Taiwan. Og ikke fordi det er dårligt overhovedet, men det er bare ikke det samme som en europæisk bygget fra et kendt mærke. Og så har den en størrelse, hvor jeg egentlig godt kunne tænke mig at nedskalere lidt i forhold til, hvad jeg laver nu, og hvor meget jeg har plads til. Selve drejebænken er ikke ret stor. Altså nu snakker jeg mikrovejlin, men den har en meget stor spånskærm og et stort elskab bagpå, som gør, at den egentlig fylder lidt meget. Og så har jeg gået længe og tænkt, hvad er det egentlig, jeg skal med det her, og hvad har jeg behov for? Sådan noget. Og så havde jeg egentlig tænkt på, at jeg ville se, om jeg kunne nedskalere, eller hvad skal man sige, finde nogle mindre maskiner, men som var så lidt højere kvalitet. Og det skulle sende med en Cast New eller en Xiaobin 125 eller 135. Men jeg kan godt se, hvis jeg skal have en Xiaobin, som er i pæn stand, og uden jeg skal have noget for noget, så bliver den ekstremt dyr, og det er for dyrt i forhold til, hvad jeg føler, jeg kan tælle mig offer på et hobbyværksted. Og finder jeg en, som jeg har fundet snart nogle stykker nede i sådan, altså det er sådan 50-70.000 kroners klassen, så er de sådan godt brugte, vil jeg sige, og så ved jeg, at der skal laves et eller andet på dem, og kosmetisk er det ikke, som jeg egentlig godt kunne tænke mig, så har jeg tænkt, det er ikke det, jeg skal. Så må jeg se, om jeg kan finde noget andet. Og så havde jeg så købt en anden maskine, som jeg så rent tilfældigvis kunne bytte med den her. Så det var fint, man kunne komme til den på den måde. Den har bare et problem, det er, at den er utæt i variatoren. Og det kan jeg lige vise lidt mere om lidt. Og så har den nogle andre små ting, som skal laves først. Og det er jo så også derfor, at den prisen var, som den var. For normalt er det jo en forholdsvis dyr drejebænk. Jeg har et salgsprospekt fra 1991 eller 92, det kan jeg ikke huske, hvor den model her, den koster 250.000. Så omrændt i dag, der er over en halv million. Hvor man kan sige, mikrovejlin i dag vil koste 220.000. Så det er stadigvæk en maskine, der koster under det halve. Ikke? Så det skal man også have i mente. Det gode ved Cast New er, at fabrikken kører stadigvæk i dag, man køber alle de reservedele, og det kommer jeg så også til at gøre brug af. Fordi det firma, der har hentet den og bragt den til mig, fik ramt på og bukket og knækket hele huset her, som holder håndtagene. Så det var lidt en streg i regningen og lidt ærgerligt, men altså, sådan er det. Så får jeg det lavet det, og så er det nyt, så skal jeg da ikke tænke mere over det. Men ellers så er det jo en drejebænk, der kan mange sjove ting, og man vil nok sidde og tænke, hvad er det for en... altså, det ligner jo ikke en drejebænk, som man kender i dag ellers, men og sådan har jeg selv haft det, og jeg vil sige sådan, jo mere man får kigge på den og pille ved den med fingrene og sådan noget, så giver det meget mere mening, og så er det ligesom det der det sjove design, det forsvinder lidt, og så synes man bare, at det er gennemtænkt faktisk. Jeg havde det på samme måde med den der Cast New HB725, jeg kører med over på mit arbejde, hvor jeg har tænkt i mange år, at det var et meget, meget gammeldags design, når man tænker på, at de stoppede med at lave dem i 2007, men der er bare mange ting, der giver meget mere mening end andre. Og man skal huske, en drejebænk er jo faktisk bare et par vanger, en slæde og nogle føringer og en spindel, og alt hvad det ellers er omkring, det er jo bare kosmetisk. Før der var det jo bare en støbt vange, så var der et par ben på nærmest, ikke? Og de drejede lige så godt som en anden drejebænk, vi gør i dag, så hvor I skal se det, og man kan sige, men det er ligesom, de skal helst se pæne ud, og der skal være lidt... Der skal jeg tænke lidt over designet og nogle smart farver og sådan noget, og så tænker folk, hold op, den er smart, den er ikke, men altså, ja, en drejebænk er jo trods alt bare en drejebænk. Hvad var det nu, jeg tænkte på? Men igen, ja, det er et sjovt design, men den har mange sjove funktioner.
Og det, der som sagt er udsat med, det er den hydrauliske variator. Det fungerer ligesom på ja, en anden variator, men eller hvis man skal sammenligne det med en scooter, hvor du har to kilremskiver, hvor den ene er den man styrer enten med, som her hydraulisk, eller med nogle ruller, der bliver slynget ud, og så har du sådan en fjederpåvirket i modsat ende, og den vil så kompensere for hele tiden, at når remmen den vandrer ud af på den ene remskive, så vil den vandre ind på den anden remskive, og når du så kører tilbage, så vil fjeden så presse den sammen, og så kører remskiven ud, eller remmen ud af, og ind af på den anden. Jeg håber, det giver mening, men ellers er der masser af videoer med variator, men, altså på YouTube. Men den her, den er som sagt hydraulisk styret, det vil sige, at man står med det lille håndtag her, og det er jo også genialt fundet på, det er her ved, hvor man står og betjener den på slæden, eller forklædet. Men så står man selv og giver gas her op og ned. Og så er der en lille skala hende, der følger med op og ned, så kan man se, hvor hurtigt man kører. Den kan køre fra 400 til 3000 i det høje område, og fra 50 til 375 i det lave område. Men den variator er hydraulisk styret, eller trukket. Det vil sige, at der er jo ingen, overhovedet ingen belastning på, eller man mærker ikke noget, når man giver gas her. Men det gør så også, at der er et eller andet system, der skal være tæt for olie, og det har de sådan lidt en svaghed for, at det er de ikke. Og det er sådan set bare nogle skraberinger, nogle tændingsringe, der bliver udtændt, men problemet er at komme ind til det, og det tager så lidt tid, men der har jeg allieret mig med en, der har rodet med det før, så det burde ikke være et problem at få lavet det. Det håber jeg ikke i hvert fald. Jeg håber ikke, at der er nogen af de vitale dele, der er slidt. Jeg håber, det er bare reparationer af tændingsringene. Jeg har kørt med den, og den kører fint. Det er ikke noget af det, men altså, den olie løber af, og det står ude i en tog. Så det skal i hvert fald laves. Og så har det sådan sjovt, altså lidt som en Norton-gearkasse, eller et almindeligt gevind, eller tilspændingsskema. Men her der har man sådan nogle farver, man følger frem og tilbage med. Jeg skal se, om jeg kan have med den hånd her. Jeg skal næsten have begge hænder fri. Men man trækker sig ligesom et håndtag ned, og så flytter man, hvor man skal hen, og så vil det så vise det i de her farvekoder. Og så kan man flytte en håndtag der, og så vil man så skifte farve, afhængig af, man skal køre i den der hvide rød. Jeg kan vise lidt mere om det på et andet tidspunkt. Men genialt fund på, og den kan bare lave ekstremt mange gevinder, uden at man skal stille om på nogle vækstehjul eller noget som helst. Så det er rigtig smart. Men der, hvor den her ligesom rigtig stråler igennem, det er, at den er rigtig god til at lave gevind. Det er der mange drybæk, der er, kan man sige, men den her den har ligesom en gevindskærfunktion, som vender suverænt over andre, og det er, at den kan, hvis du stiller den til de rigtige stigninger, selvfølgelig, så kan den kun gå i indgreb, når du er det samme sted hver gang. Så det svarer lidt til at køre med et gevindur, men bare hvor at gevinduret kun kan, du kan kun koble led, eller hvad hedder nu, der må jeg lige kende, hvad det hedder. Gevindlåsen, vel ikke? Altså, den der møtrik, der er to del. Gevindlåsen, den kan man koble til. Den kan du kun koble til, når stigningen er det rigtige sted. Og oven i købet, så kan man så stille et stop, så du kører op til et fast stop. Og det gør så, at du kan køre og lave gevind med ekstremt høj hastighed. Teoretisk set kan du lave gevind med 3000 omdrejninger i minuttet. Du vil altid koble til det samme sted, og den vil altid stoppe 100% samme sted. Det vil sige, hvis du skal lave gevind i et bundhul eller noget, så kan du... Man kan ikke komme til at dumme sig, fordi maskinen kobler fra, hvis selvfølgelig alt er sat, som det skal. Ikke? Men man kan simpelthen sætte et dybdestop, og den kobler selv fra. Og det er meget smart. Selvom nu er det ikke, fordi man står og laver produktion, og det er ikke, man står og laver og slår kan vinde hver evig eneste dag, men det er bare sjovt at have den funktion, synes jeg. En anden sjov funktion, det er, at man kan have et stop på tværslæden, som man kører ud til, eller ind til. Hvis man siger, hvis man skal ind til en vis dybde. Det kræver så selvfølgelig, at man kører med skråtstillet for sættersledet, så at det er der, du giver spånen, og så har du det faste stop her med mikrometerangivelse. Og så kan man, fordi det er fransk, der er mange sjove sådan, gemte funktioner inden. Man skal lige lære den at kende, men man kan trykke håndknappen her, og så kan man så flytte håndtaget i forhold til, fordi stopklodsen er kun på et sted på omgangen. Men ellers er det ligesom mikrometerskruer, man kan virkelig køre til det samme faste stop hver gang. Og selvfølgelig ligesom tilspænding, så kan man også køre med tilspænding op til et stop, og det kan man så også justere. Og der er så tre, man kan have, og så den kører op til. Og der vil den selvfølgelig også koble fra, ligesom den gør ved tilspænding. Noget andet, som er godt ved Casnew, som de andre mangler lidt, synes jeg, men altså, de har det jo også, den funktion, men her kan man bare gøre det, mens man kører.
Og det er, at tit når man er langstrej, så kører man jo med en hastighed på tilspænding, og når du skal plantrej, så kører man som regel hurtigere, næsten dobbelt så hurtigt. Og så mange, der skal man jo lige stoppe op og lige skifte på en af gearvælgerne her på under spændegearkassen, spændedørgearkassen. Men på kassen nu, der har man bare et håndtag, der sidder på forklædet, hvor du så kan skifte fra en og så op til en kvart, en halv og seks tiendedel. Og det gør man bare, mens den kører. Det er den, som er lavet til, at man skifter gear, mens den kører. Det vil sige, du langstrejer, bum, plandrejer videre. Det er altså, det er smart. Det er fransk. En anden funktion, som, ja, det kan jeg lige tilføje nu, når vi er hernede. Der er jo ikke en tilspændingsspindel og en ledeskrue, som der er mange drejebænk. Her der er bare én ledeskrue, og den trækker det hele altid. Og man kan sige, det vil så selvfølgelig slide meget på den, men det vil det så ikke gøre, fordi igen, de har tænkt over det nede i Frankrig, så de har lavet en forseglet teleskop, rustfri stålføring, som selvfølgelig er med tætninger på, som også har det med at blive udtæt. og den kører konstant i oliebad, det vil sige, at teoretisk set burde der ikke være noget som helst slid på ledeskruen eller møtrikken. Fordi det som sagt kører olie. Så når man kører fra den ene side til den anden side, så vil trykket selvfølgelig stige i den ene eller anden side. Der har man så lavet et aflastningsrør, som løber ned i. Og så sender olien fra den ene til den anden, afhængig af hvor slæden er henne. Og det synes jeg også, det er meget smart tænkt. Ulempen med den drejebænk her, det er, at den har en Cas9 spændelæs. Og man kan sige, at det er en fordel af den ulempe. Fordelen er, at du har det forreste leje meget, meget tæt på, hvor du monterer klogen. Den sætter ud over her, så det kommer meget, meget tæt på. Det giver noget stabilitet. Ulempen er, at der ikke er så mange, der laver de spændelæser, eller hvad hedder det nu, bagstykker eller klør til dem. Klogeplaner eller hvad det måtte være. Og det gør så, at prisen på dem godt kan være ekstremt dyr. Men jeg ved, at man kan købe løs bagstykker, så kan man købe en eller anden centrerepatron eller et klogeplan, der er beregnet til at blive flanksemonteret. Og jeg mener, at de koster 500 eller 600 euro for en original bagplade så det, eller bagstykke. Så det er, sådan, det er jo til at betale, men alligevel er det mange penge. Man kan også lave dem selv, men den er lidt speciel, fordi den skal, i det, den bliver trukket helt på plads, der skal den anlægsflade og den anlægsflade passe perfekt. Og det er lidt, ja, selvfølgelig kan man det, så kan man lave det, men der er nogen, der vil være lidt udfordret med at lave et bagstykke til den type spændelæs her. Og det eneste, der holder den på plads, det er tre pinotskruer, der går ind her, som selvfølgelig er hærdet, og så med en spids, som så går ind og i det kroniske hul her og trækker den op mod. Det fungerer rigtig godt, men det er lidt specielt. Men noget af det, som ligesom har, som jeg rigtig gerne vil have på og gjorde, at jeg ville have den drejebænk her, det er pinotdokken. Og det er fordi, hvis man er vant til at stå og bruge mange huller og sådan noget med en almindelig pinotdok uden gearkasse på, så ved man også, at store bord selvfølgelig, at det kan være ret anstrengende for hænderne at stå med. Man kan godt få den i håndledene. Og den her, den har så den funktion, at du har et håndtag her, hvor man kan stå med. Det vil sige, at du tager hår. Altså, kraften er fordelt helt anderledes. Det er ikke bare, at du skal stå og vride håndleden her. Altså, man kan tage på en helt anden måde, og man bliver ikke nær så træt. Og så kan man tage håndtaget ned, og så kan man køre med den skrue her, eller det håndtag her. Og så er der så fin tilspænding på. Og der kan man så også tage meget, meget store... altså, jeg kan ikke huske, gearingsforholdet er, men man tager ekstremt hårdt, så man kan jo presse et stort bord ind på den måde det også. Men det, der ligesom er der, hvor man tænker, det er smart, det er, når man kører håndtaget op, og man trækker i den stang her. Det er svært at se måske. Så kører pinolrøret med. Og hvad tænker jeg, hvad er det ved det, tænker jeg så? Ja, det er da meget fint, men man kan køre den stang herinde og koble ind i slæden. Og når man gør det, så kan man køre med tilspænding på slæden, og så vil den så trække pinolrøret ud, og så kan man altså bore med tilspænding på. Og det er jo ligesom der, hvor man siger, nu begynder det at blive rigtig smart. Det er der ikke ret mange andre drejebænk, der har. Og det er noget, jeg håber, at jeg får meget glæde af. Og igen, fordi det er fransk, så har man kombineret det lille håndtag her, som er en oliepumpe, dobbeltvirkende oliepumpe. Den kan man så også trække frem og tilbage. Og det er så den, der går ind og styrer, hvor den her går i indgreb i. Så man stikker håndtaget ind. Man skal selvfølgelig have begge hænder fri, det er lidt lettere, ikke? Men man stikker stangen ind, og så stikker man, trykker man den der ind og drejer op, og så vil den så gå i indgreb i den der halvmåne der. Og det er det. Og hvad hedder det nu, som I kan se her, den er også fjederbelastet retur, så man skal ikke engang stå og tænke på at køre den ind igen.
Der har Sauvlin jo også en sådan borerdok. Sauvlin har ikke funktionen, hvor du kan køre med tilspænding på, men den har så det håndtag, der sætter her. Den var der. Og der har du så to hastigheder. Det vil sige, at du har en, hvor den giver rigtig mange gange, ligesom den er her. Men der sætter det i samme håndtag. Stjernen der, og hvad hedder det nu? Men der har du højere og lavere, så er det det. Og på en måde, så vil jeg egentlig også gerne have haft det. Men det er også bare lækkert, at man kan bruge med tilspænding, synes jeg. Når det skal være. Og så som noget det andet, man sådan, hvad kan man sige, som, hvor den har en lidt fordel også i forhold til andre, det er, at slæden er ekstremt lang i forhold til, ja, nu siger i forhold til to gange, men i forhold til andre drejepenge, der er slæden noget længere. Det vil sige, at du får jo også fordelt slidet, men også stabiliteten på et meget større stykke af vangen. Og det giver selvfølgelig gældende herover også. Kast nu lige har en eller anden, jeg kan ikke rigtig genfortælle det, men det er noget med den perfekte trekant, det er afstanden mellem vangerne og så op til pinolen, højden eller centret på spindlen, at det er sådan en lige trekant, eller hvad man kalder det. Og det gør også, at du får vangerne spredt langt ud og får sig en god, stabil føring. Nogle drejepenge, der har du jo vangerne meget, meget tæt sammen med en høj pinolhøjde. Det vil sige, så ja, det er ligesom, hvis når man skal flytte et land, hvor du har et tyngdepunkt højt op, det vil nemmere at kunne vandre. Jo bredere der er afstand der er mellem vangerne, jo mere stabilt vil det hele være. Så det er helt sikkert, det er noget, der også vil påvirke, hvordan den kører. Nu er den her jo, har været født med en hydraulisk kopieringsordning, det vil sige, der sætter sådan noget ind, et aggregat om bagved, hvor det ligesom er to pinoler, hvor man så kan sætte en aksel op, og så kan den så køre og kopiere det. Alt det er det pillet af. Jeg har pillet af, for jeg kommer ikke til at bruge det, men det er derfor, der hænger nogle hydrauliske slanger. Og så sætter der en hydraulisk pumpe herom, med en lille hydraulikstation indenunder, som man så kan starte separat. Men det er altså ikke noget, jeg kommer til at bruge, så det har jeg pillet fra. Et så er den jo sådan meget kvadratisk, praktisk god. Ej, den er meget firkantet, ikke? Men altså, som sagt, man skal lige vende sig til designet, og så når man har kigget lidt på den, så er der faktisk meget, der giver mening. Normalt set er der også sådan et par beskytter på her. Det er originalt rustfrit stål, så der ikke kommer noget spundet ned på den føring her. Det er jo den her føring her, al vægten er på, fordi når man drejer, så vil trykket jo gå ned på den vange her, og ligger der møg og støv og noget, eller hvad det måtte være, så er det jo særligt udsat her, så det er bare med at holde det rent især. Og hvis man kigger sådan lidt, så kan man se, at spindeldokken er sådan bygget frem. Mange drejepenge, der går det jo bare ret med her. Bum, så er det det. Det gør så også, at nu er den her slæde jo, som nævnt, noget længere end almindelig slæde. Men på mange drejepenge, der kan man ikke køre særligt tæt på spindelæsen. Der stopper det hele. Her kan du faktisk, hvis man ligesom kan fornemme, at det er bygget ud, men slæden kan køre ind i. Det vil sige, at du kan faktisk køre stålholderen ekstremt tæt på spindelæsen. Og det er jo rigtig godt, hvis man skal køre med spændetinger, eller ja, hvad ved jeg, et eller andet, hvor der er behov for at komme tæt på, så kan man det. Så det er rigtig fint, synes jeg. Der er også nogle drejepenge, hvor at slæden de går så meget ud, så man faktisk skal begrænset i, hvor meget du kan svinge. Den her kan svinge 360, uanset hvor det er. Lige på den er selvfølgelig over slæden. Ikke? Så der er mange små detaljer, som de har tænkt på nede på Cast Nyfabrikken i Frankrig. Og så kan man så grine af det franske eller hvad. Men man skal altså ikke tage fejl af det. Det er slet ikke så dårligt. Nå, men det var sådan lige i grove træk. Nu har det så alligevel taget næsten 19 minutter at snakke om det. Men det var sådan lige i grove træk, hvad jeg vil fortælle om her til at starte med. Og så vil jeg selvfølgelig lave meget mere video med den, når den kommer i gang. Om det er den her, jeg vil ende med at køre hjem, det kan jeg slet ikke sige nu, for jeg skal lige køre lidt med den og prøve den af. Eller om det er en, jeg vil på et tidspunkt sælge, og så måske finde en, der er i endnu bedre stand, det ved jeg ikke. Generelt er den faktisk rigtig pæn. Alle vanger og føringer kører rigtig fint. Og ser pæn ud, så den er ikke slidt overhovedet, men ja, jeg ved det ikke endnu, hvad det ender med. Lige noget andet her bonusinfo. Når man kigger på Kvæslen, den kører bare ekstremt let. Helt spillende, den kører i oliebad. Og det er faktisk det oliereservoir, man tager fra, når man pumper olien med her. Men det gør så også, at møtrikken og spillende ikke bliver slidt. Og der er, jeg kan huske meget målt ud af, altså det er tæt på intet slup i den, hvor min mikrovej ligesom egentlig er 10 år nyere, og den har, jeg kan ikke huske, hvor meget mere det er. Det er helt åndssvagt, så meget den har i forhold til, ikke fordi den er slidt overhovedet, men der er bare væsentligt mere slup i. Og det er jo lidt vildt at tænke på, at maskinen der, man kan se den her være brugt meget mere, ikke? Men som har kørt mere af 10 år ældre, er mindre slidt.
Og det er jo selvfølgelig en kombination af, at den har kørt i oliebad, men måske også materialerne og finishen er bare bedre. Pris og kvalitet, det hænger sammen, uanset om man vil det eller ej. Det er fakta. Nå, men nu vil jeg sige tak for i dag, og så kommer der mere med den, når jeg får lavet den, og vi får den op at køre rigtigt, og så skal vi nok lave nogle lille videoer, hvor den tager lidt spåne også. Og så må vi se, hvordan det går, om det er en vi jeg holder, eller det er en, der skal videre i teksten. Nu må vi se. Umiddelbart så er det helt sikkert, den har potentiale, vil jeg sige. Også fordi den er mindre, den kan mere, og så er det bare en anden kvalitet. Så. Nå, tak for at kigge med. Jeg håber, det var til at holde ud at høre på. Hej hej. Thank you.